Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag er jeg på Dreambussen, og vi skal prøve at flække en vagt med det her gear. Sommergear. Og jeg skal se, ja, sommersvær. Næste står siden af mig, det er Gameboard 532, og det er Malte, og han står siden af mig. Ja, man. Jeg ved lige, hvor godt I gør, men whatever. What's up? Og der er sådan en farm hernede. Okay, nu har han tændt alt. Han har. Ja. Skal vi se, om man kan sælge det? Ja, det skal jeg lige op og se. Ja. Jeg går lige over i shoppen i stedet. Det er det også vip. Shit. Ja, vi skal flække altså en vagt. Der er... Okay, jeg ved ikke lige, Kit. Ja, der er kit sommer. Jeg ved ikke lige, hvor langt som kit. Man kan tage det hver 6. dag. Så oh my god, der er et black market. er der ikke. Eller det tror jeg i hvert fald ikke. Måske i cellerne ved cellerne. Ja, derovre. Kan jeg sige. Og vi kender ikke lige sådan noget, jeg kan sælge så meget, så vi ved ikke lige, hvor alle tingene er. Det er ikke lige her. Fuck, man. Hvis der er nogen, der kommer, så flækker vi den. Hvis jeg er okay med det med. What? Hvor er BM, mand? Ja, det vil jeg sgu også. Ja. My fucking god. Nye celler op ad trappen. Oh shit! Dør du? Nej, jeg er tæt på. Fuck. Hold lige, beskyt mig lige. Ej, nu nogen, der ved, du er sommer. Nu ved alle, du er sommer. Prøv at se. Det står, du dræbte ham. Ja, sommer. Og så står det sommer. Skal det være det, man giver. Okay, skal vi flække en vagt? Jeg skal lave noget mad. Fuck, de så det ikke. Der er ingen, der siger drop eller sådan noget. Men de så det jo ikke. Nej, det skal jeg se det. De skal jo se det. Okay. Malle, kommer du? Okay, vi går ind til cellerne. Jamen, jeg skal lige have helt fuld liv. Jamen, vi skal sige, der er en vagt, der skal komme og så flække. Ja, det er det. Hvad hedder han? Lasse Traktor. Ham der. Nej, vi skal jo først være derovre. Hvor? Ved cellerne. Oh my god. Inden vi tager afsted. Eller vi skal først. Ja, fordi skynd dig over gennem dig. Skynd dig over gennem dig et sted. Så kommer så. Nå, jeg har snart. Okay, jeg er klar. Jeg går derover nu. Kom. Ja, nu. Okay. Kom on. Han er opad. Er du klar? Hvor er du? Jeg ved ikke, hvor han gik hen nu. Han gik helt op. Han er gået ned igen. Er du klar? Han er her. Skynd dig. Ui, kom. Nej, oh my god, så går han derop. Kom så. Kom. Jeg siger, hvis han kommer. Fuck, han er der. Kom og hjælp mig. Jeg døde. Wow, 2 slag. 2 slag, Ralle. Pas på. Fuck, okay. 2 slag, wow. Se hvad giver, okay. Det var så... Okay. Det var vi så ikke så god til. Jeg tror ikke, vi kunne. Oh my ja, god, okay. man. Men den er et video, dem. Jeg kan godt lide, at han ikke mig for slagvagt. What? Okay, men det er sgu da lidt stort. Sorry. Ja. Okay, den er ikke så stor. Eller jo. Dejlig. Hvad så der? Fuck. Okay. Skal vi bare slutte videoen af?
Ja, det kan vi også. Okay, vi går lige her. Herovre. Ja, det slutter den bare. Okay. Tusind tak fordi I gad at med. Husk at like, subscribe. Så bliver jeg rigtig glad. Og så, ja, hvad er det? Vigtigt, er du stadig i jail, selvom din tid er gået? Så log ud og ind. Nej, okay. Nå, men så vi ses bare i næste video. Burde jeg gå? Hej.